så er jeg kommet til Ballerup her. Skal ud og tale med en af frihedskæmpervennerne og høre godt nyt om, hvad der sker i verden og hvad der sker i lille Danmark her. Vi frygter ny nedlukning, vi frygter nye sygdomme, vi frygter rigtig mange ting. Men det vi også glæder os til, det er jo det er alt det gode, der også er os i vente. Og også med universets store kræfter, der er rigtig meget på spil. Energifelterne, de er høje, og stemningen, den er i kog. Med nogle ævler. Hej, Tobes. Må I tage billeder af dig? Ja. Hej, lille skat. Skal lige nu sætte på maven. Det var så dejligt at se. Du var helt i pep. Du var helt i hopla, da jeg kom. Helt sådan. Det kan du godt lide, at vi nu så bag hjørne. Ooh.